Det er Jones-familien endnu en gang. De er strandet i Charlies båd. Afsted med dig, Penny. Jeg tror virkelig ikke, du er rask nok til det her, Penny. Måske skulle jeg tage mig af det i stedet. Beklager Crittenson, men Penny er eksperten her. Hun bliver nødt til at tage Neptun. Hør, jeg tager mig af den her sidste udrykning, og så tager jeg hjem. Okay. Der har aldrig været så travlt. Nej, den går ikke, radar. Jeg kan ikke blive væk et sekund længere. Du kan godt klare det, Penny. Du kan godt klare det. Du kan godt klare det. Åh, det går ikke. Jeg er til fare for os alle sammen. Jeg er ked af det her, men jeg er for dårlig til at gennemføre den redningsaktion. Du må kalde Sam ind. Okay, Penny. Bare bliv, hvor du er. Hjælpen er på vej. Elvis, sig til Tom, han skal flyve helikopteren ned på kajen. Jeg beder Sam om at møde ham der. Forstået, her. Sam? Ja, Steve. Det var hurtigt. Jeg melder mig til tjeneste her. Hvad er nødsituationen? Hvorfor er Neptun stoppet? Der er et eller andet galt. Hvad er galt? Er du kommet til skade? Nej, jeg tror, jeg har feber. Lad os se at få dig af båden. Beklager forsinkelsen, men Penny er blevet syg. Klarer hun den? Ja, hun klarer den. Nå, lad os se at få den propel viklet ud og få jer hævet tilbage på land. Jeg beklager. Jeg skulle være blevet hjemme i dag. Selvom jeg beundrer din pligtfølelse, så bragte du dig selv og andre i fare. Jeg ved det. Jeg gør det ikke igen her, og jeg er ked af sammen, at du skulle komme ind på din fridag. Jeg var på vej ind alligevel. Det er svært at blive væk, når man har det bedste job i hele verden. Det har du ret i, Sam. Achoo!